Dags derude. Jeg har været i Frankrig i lang tid nu, 5 uger. Nu står jeg i campingvognen, og det her det bliver nummer 2 video i Blancon 22. Jeg kommer lige med en idé. I kan skrive nogle kommentarer om det er en god idé eller hvad det er. Jeg har prøvet det på Dragon, og så har jeg prøvet det på Almagte Minecraft. Med at jeg finder videoer, og så sender jeg dem ud med hvad I det er nogle videoer som I så kan se. Der er nogle link her omkring et eller andet sted, som I kan kigge på. Det er Gmod video. Nogle af dem det er hvor de bare snakker, og det lyder meget sjovt, og der er lidt af hvert. Jeg tror der er 3 eller 4 videoer. Så skriv nogle kommentarer om det er en god idé. Kom med nogle forslag med hvad jeg kan lave på denne side. Jeg vil ikke lave gameplay endnu. Det gør jeg til næste år muligvis. Jeg lover ikke noget. I hvert fald. Så jeg håber det har været rigtig godt herhjemme i lille Danmark. Det har i hvert fald været dejligt i Frankrig. Jeg har brun som bare pokker. Dejligt. Så I må have en dejlig dag. God dag, aften, noget. Se sådan.